Ej, han hedder Babben Beerte. Babben Beerte. Så. Han bliver kaldt Bobo. Jeg tror, det er måske hans kender hjemmefra, de fik jo videre siden. Nej, der blev han lavet kaldt Bobo. Okay, jeg ved ikke hvorfor. Han blev allerede kaldt Bobo den første uge. Altså, jeg kan ikke rigtig... Rikke, du gør det bare selv. Det er lige... Kuk. Hvad gjorde han? Han skubbede streg. Han sagde streg her, og så skubber han. Jo. Men England er så streg her. Ligesom det der... Det der... Boom, og snavs så væk. Det går sindssygt dårligt. Ja, bakken. Godt, Mads! Snak sammen, lav spilsted. Nej, jeg vil have. Hvor gør det ikke, hva'? Ej. Den blev taget. Jeg siger til ham. Kan vi sige det hej til ham? Jeg prøvede. Du går hen til ham. Ja. Jeg ikke må skrive ned. Ja. Det kan godt være, at du ikke behøver at filme, at de er i angreb, når de er i angreb der. Så bare vent til de er i angreb hernede, så vi kan ikke se det. Nå, er det rigtigt. Nej, Skide godt sagt. Rikke, du skal bare lade være med at sige noget. Du kan ikke bruges til noget som helst. om jeg kan godt udtale mig små. Nu er jeg god nu. Det er nok små nogle af de der ting. Det er bare fordi, vi har nogle store nogen. Ej, de er også små. Alle under mine skuldre er små. Ej, Det er ham der snakkede til Tønder Festival. Det var ham der snakkede tysk til Tønder Festival. Ham den lille ældre. nej, det var... Jo, det er. Du mener op på sten? Ham har du lagt mærke til, hva'? Der var du Sulten. single. Så sagde jeg var sulten. Det var jeg faktisk ikke, nej. Han var ikke single. Nej. Han havde en derhjemmefra. Henrik. Det er rigtig fedt, det kommer med på den her video. Det bliver sikkert lagt ind på YouTube eller siden eller sådan noget. De kan virkelig ikke musik eller Ja, det siger jeg lige, de skal. godt, Mads! Super forsvar, drenge! Nej, så meget står der små. Der er brød. Der er ikke brød. Hvad er det tykkeste brød, der er? Det er ret fint. Danstjerne! Hvorfor har han ikke det der Don Vejen eller Von Dein? Von Dein? Er det? Ja, det der. Ja. Von Dein. Dynamite. Nej, det var sjovt at kalde.
faktisk inden den her. Ej. Ui. Magnus. Fuck, jeg glemte at filme det. Jeg så bare sådan her. Ja. Godt, Julie. Lisa er rigtig god til at filme. Ja. Skal jeg filme lidt? Nej. Det er mig, der styrer på det her. Okay, jo, så kan de have spillet mælkesnittet. Fuck dig. Hallo, jeg har ikke fået... Du har fået spist 3 nu, eller? Jo. Okay, jeg spiser de her. Fordi til, at man ikke selv kan sidde og følge med. Ja. Du er altså din arm inden for en kamera. Hvem skal du være med? Sådan her. Altså, du er rimelig meget med i en kamera. Jeg er ikke godt for det. Sådan, Magnus. Magnus Nygaard reducerer til 7-7. Ja, 7-7. 18 minutter igen. Eller 18 minutter er gået. 12 minutter igen. 19. Ja, okay. Flueknipper. Sådan. Det var Mads Andersen. Nummer 5. Scoret til 8-7, så er vi endelig foran. Og det var Karolines hånd. Thumbs up. Mælkesnit. Halvspist I hovedet på en turnaround. Det er hvad vi mangler. Ja, det er rigtigt. Jeg er så rimelig tørre. Lasse. Det var så Lasse Weber Rosendal. Er vi med? Godt. Koncentreret nu,